so good. Awesome. Come. Hmm? Oh shit. Okay. Alt er så ikke. Skal jeg bare lade som om jeg ikke er her? Kan du sætte mit på igen? Meget? Næh. Okay. Godt. Ser det fint ud? Jeg skal, det ser fint ud. Okay. Vi kører nu. Okay. Jeg kan også lige tilbage igen. Det gør den. Prøv at se her. De synker lige nu. Bare skynd at få det overstået.